Hvordan kan han have kontrol på den bold på det der lille bitte sted, men det fatter jeg ikke. Hvad nummer? Det er sådan det. Det er jo langt til. Snakker i morgen, der kommer til nummer. Ja, problemet er, han er helt kvadratmeter. Han er helt kvadratmeter. Hold da kæft. Kan du gøre det der? Jeg tænker, han står deroppe uden bold, og så hopper rundt. Det er vildt, det der. Han er jo for syg i hovedet. Så skal vi gøre det som hurtigt, der er bare så stor kontrol på det, mand. Det er helt godt, man bruger. Du har kommet til at svinge rundt med bolden. Ja, prøv lige at se. Hvad sker der, mand? Det der, hvor han gør sådan der. Aldrig det noget lignende. Nej. Ja, brugspil af det der. Nej. Kæft, jeg kunne stå lavere på det der. Nu gider jeg ikke tage med. Det vil jeg trætte af en gang. Gør det igen. Nej, hold nu. Ja, så sindssygt der der. Han er jo rigtig jonglør, han er ikke anden. Det er jo svært. Jeg kan ikke engang lave en dribling. Jeg ved, hvad hedder det. Det er ikke engang. Der er bag det står en fandme op på de planer. Hvordan kan han både på Feline og jonglere? Det er sindssygt. Det er som om man slet ikke tænker over, at han bare står på den ene. Han har aldrig det må være han har været i gang et stykke tid nu. Hvordan kan han stå der? Hvor længe har han stået sådan der? Jeg ved helst ikke. Han er i gang med over en halv time nu. Jeg prøver lige igen. Ja, jeg kan da kun brillere her, når står hernede. Spil for det. Om det er guldmand, det er, han tænker bare, fuck mand. Ja, det er rigtig. Og hop i lygtevæl. Og så det er, vi kan også lige lave igen. Op til top. Nej, det er fuldt ud. Det er så ikke haft. Det er godt klart, det er det her.